Vi tager afsted nu. Klokken er 6. Jeg er meget træt. Jeg er meget sur. Jeg er meget skuffet. Men det er fordi jeg har den her blade her med. Så ved jeg, at det bliver en fantastisk tur. Trafik smooth, det er sagen. Så stor. Den der lysekrone vil jeg gerne lige have, du filmer. Like a new woodpecker, I'm gonna knock on your door.
Keep on dancing, yeah, keep on dancing, keep on moving, keep on moving, keep on dancing. Thank you.
Jeg ved, hvem fanden der har taget den op af forruden der. Det. Her står jeg med det sejeste sæt, jeg nogensinde har stået med. Du ser her. Du skal sige til, hvis det her det fejler noget. Thank you.
Klokken er 10:15 om aftenen, og jeg ligger i min seng og skriver. Jeg tager til København med Johanna og Ose. Der skal vi bo i Kirstens lejlighed til på lørdag eller søndag. På lørdag kan jeg ringe til hende, og jeg håber, at jeg er røvet hjemme til på søndag. Der er vist nok er fest i Havnsø. Jeg håber ikke, at hun er bange for, at jeg ikke kan lide hende mere. Det kan jeg. Hvor kæft, hvor er det dumt, det der. Why, what can I fly as man? Du er ikke grøn, når du er ikke grøn, når du er grøn, du er så nu hver gang, og du er jeg tror, at det må være. Så er din mor med i Bækkelo her. Mm. Hun er glad, fordi det var sådan en stor Bækkelo. Men din mor er jo meget til store Bækkelo. Hun kan godt lide kæmpe store Bækkelo. Der skal altså have. Din mor skal have en stor Bækkelo. Det skal hun have. Så bliver hun skuffet. Hele sværet.